Denne klimatilpasningsplan kan nok bedst sammenlignes med det, der skete tilbage i 1987, hvor vi fik vandmiljøplanen nummer 1. Denne vandmiljøplan gjorde, at man fik taget hånd omkring næringssalte, fosfor og kvælstof, og havde den betydning, at Danmark kom på verdenskortet med vores måde at løse miljøudfordringer. Det, der sker med sådan en plan, som vi ser nu, det er, at nu sætter man handling bag ved ordene. Vi har jo godt vidst, at der er klimaforandringer, og der er to måder, man kan løse det på. Det ene, det er klimatilpasse, og det andet, det forebygge, altså reducere CO2. Nu har man haft en årrække, hvor man virkelig har fokus på, hvordan får vi CO2 bragt ned. Men der sker nogle uoprettelige skader, og det kræver, at man laver noget klimatilpasning. Og det kommer man til med den plan at sætte noget action bag ved de ord. Det vil kræve, jamen det er, at man går sammen og arbejder sammen. Altså det vil sige, at universiteter, erhvervsliv, det offentlige, civilbefolkning går sammen om de her udfordringer. Det, der også er behov for, jamen det er, at man får nogle steder, hvor de her ting de bliver initialiseret, der bliver skubbet på det. Det kan være et sted som Klimatorium for eksempel, at man har et nationalt center, hvor man kan se løsningerne, hvor der bliver skubbet på, for eksempel erhvervslivet, til at man får noget nyt erhverv ud af det her.